Hallo, hallo. Her er Fumlerød Radio. Vi bringer nu en transmission fra Fumlerød Kosmorama, hvor der i dag er premiere på den danske udgave af Snehvide-filmen. Den er synkroniseret af Fumlerød Radioorkester. Jeg træder dansen fro og glad og svinger mine knyster. Men hver gang vi har været i bad, vil de næsten aldrig lystre. Hej, så denne sang kan man få fejner af. Derfor synger vi nok en gang, hey, kom for alle der. Hvor givet buk den gamle dreng fik bad og blev forbavset. Så lad den sig i knav på seng, og så var den at der snavset. Hej, så denne sang kan man få fejner af. Derfor synger vi nok en gang, det kom for alle der. Min bedstemor, hun ryger cigar langt værre end de aner. Det har hun arvet fra min far, han er vegetarianer. Hej, så denne tanke man får fejler af. Derfor synger vi nok en gang, det kom for alle. Med liv og lyst og sang på læben går det hele glat. Så syng en melodi, la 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 la. I rum det går, når blot man får en takt og gør det i. Reklamen gør sin gavn, se hvide skud og navn. Giv penge til Walt Disney, når vi blot en god reklame får. Vi fløjter os så fat. Fra tiden bliver man lystig fyr, der fløjter dag og nat. Hallo, hallo, her er Fumlerød Radio.
På direktionens vegne vil jeg takke for besøget. Samtidig gør jeg den højt ærede publikum opmærksom på, at vi igen i morgen giver den store uforkortede fest- og gallerprogram til populære familiepriser. Køb af 4 billetter giver adgang til 7 børn. Omstigningsbilletter og rundskuehæfter giver dog ingen rabat. Godnat, godnat.